sikkert en harfod, der kommer hun tilbage. Det er godt. Så løber du lidt, John. Sådan der. Skal lige lidt tættere på, så skal han nå op til. Få en tilbage. Fordi hun udnytter vinden, den kom herovre på venstre, så det er klart, hun går langt ud. Så. Nu skal han op til. Der har været et eller andet derovre. Sådan der, se der. Ja, det er jo lidt anden fart. Et eller andet rasmor, der er fat i hende. Okay. Se, nu ligger hun op til et eller andet. Nu kommer de selv jo et eller andet op, fordi nu presser de hinanden. Kald på hende nu. Jeg skal ned nær hende, er der. Det er alt for langt ude, hun har. Der er sgu ikke nogen, der kan klare over. Prøv at se der, John. Det er helt godt. Der er et eller andet, der er på det herude. Sådan er det bare. Så kald på hende nu. Væk. Sidder de der for hende. Se der. Plads til.
hvor man gerne vil gå på jagt, så bruger man ikke så meget tid. Så kom nu med hende igen. Det er også svært, når vinden kommer derovre, så er det klart, at man klart, de vil gå sammen her. Retning nu. Løb, løb derovre. Hun kigger på dig. Jeg skriver sine belønninger.